op om bagved. Det der ja, altså inden du kommer ind, bare på vejen derop. En BMX. Umiddelbart så tjekker jeg lige det på ham, men på stemmen der lød det som om, vi snakkede med i går, så jeg tror han hedder Max. Ja, det har jeg, ja. Hvor ligger det henne? Det ligger om i rygsækken. Også uheldigt, når man kommer i sådan en bil, der er lidt svært at se. Ja, den der jeg så jo ikke før, det var lige bag mig der. Nej, så er du lige over på ham, og så smider han i bilen, eller hvad? Jeg ser lige, hvad han har på sig først. Ja, god idé. Ja, godt bud, så tror jeg, der er stoffer. Ja, måske. Det er der måske, ja. Noget mod en kvinde foretegnet ved stationen, eller? Ej, det gør sgu ikke noget. Det er vant til. Ej, det er jeg faktisk ikke. Ja, det med stofferne, det vedholder vi jo selvfølgelig til, fra en mistanke til en sigtelse, ikke? Jo, hvor det... Hvor du har det her på dig. Det bliver sgu nødt til, tænker jeg. Hvis du ikke gør det, så er der noget galt i hvert fald. Præcis. Og så fordi vi har dig i varetægt, så konfiskerer også lige dit knogjern her. Ja, okay. Indtil videre har jeg fortaget det her. Indtil videre så har jeg set, hvad du står på dit ID-kort. Og desuden så har vi en Max fremad her. Ja, det prøv at se. Det skulle jeg have snakket med i går. Hvilken etage? Ja, helt korrekt, Max. Det var det nemlig. Nu skal du høre, vi skal lige høre dig, hvilken etage du er holdt på. Er det den, du er, når du kommer herover på vejen og ind, eller hvad? Ja, så når man kommer ind, altså bare på vejen derinde. Ikke derinde, kun på vejen derinde. Kom på vejen derinde. Det vil sige, hvis du kører op ad her og drejer til højre, så vil den stå inde på den første etage der. Ja, altså på vejen derinde, ja. Han skulle have holdt på vejen derind til den første etage derinde. Max, kan du lige få lov til bilen her engang? Hvilken bil? Den herovre. Du stiller dig her foran bilen, så kan vi lige hjælpe dig ind engang. Han havde lidt pose med noget grønt i. Nå, så har han også helvedes masse penge. Det har han nok. Jeg kunne ikke lige se dem ud over det, men jeg kan beskrive det herfra. Giver vi nærmere okay. På den, der kommer ind. Jamen, vi tjekker ham lige der selv, Anna. Du skal lige passe på hovedet engang. Jamen, du skal gerne også, du. Sådan der. Så får vi en til på engang. Ja, tak. Kan jeg ikke lige åbne vinduet, så jeg kan spytte på ham der, mand? Ej, det kan du risikere at få noget dumt for os. Det nok ikke være så smart. Man ligger ude på vejen, han blev nok kørt ned alligevel. Ring efter de lokale læger til ham. Ja, okay. Hvem er de marker der? Han siger ikke så meget, at han generer sig eller hvad? Nej, det er nok bare fordi, jeg kører samtale, han kører bil. Åh, ja, okay. Det er fair nok. Lige præcis. Max, hvor har du egentlig det her spændende grønne noget fra egentlig? Det er sgu da noget, jeg har købt ned på Grove Street. Du har købt noget på Grove Street? Ja, for helvede, mand. Okay. Ja. Og Hvad bruger du det til? Jeg bruger det til at sælge det. Til at sælge det? Er det så for noget, der er de her grønne poser her? Det er sådan noget weed. Weed, okay. Hvem har du købt det af? Ved du det? Sådan et bandemedlem. Et bandemedlem? Ved dem der har alt for store bukser og alt for store trøjer på. Nogle bestemte farver? Ja, han er sort. Ja, tøjet. Nå, og det er jeg sgu ikke lade mærke. Jo, grøn eller lille eller sådan noget. Og det er de her døre, jeg har ikke mavemuskler til det. Har vi haft fat i dig før med sådan her? Ja, hende der med det hvide hår, så overskæg, så lyder hun som et på, eller han som et på 12. Det er sådan en fyr. Nå nej, det var sgu da på grund af noget andet. Det var sgu da på grund af indbrud. Hvis du lop mod væggen her eller andet så. Har konfiskeret, lidt weed har han selv indrømmet, og han har selv indrømmet, at han bruger det til så videre selv. Ja. Hvad hedder det? Hvorfor render du rundt med $68,000 på dig, kontanter? Jeg har sgu da ikke $68,000. Ej, 6.800, undskyld. Er det fra salg, de kommer? Ja, de det der 5.800 af dem. 5.800? Ja, ja. Ikke så godt igen. Nej, men jeg kan lige så godt indrømme det jo. Når jeg er herinde. Altså, det jeg får ikke så meget ud af andet jo. Har du så lyst til at indrømme, hvad du lavede i går, da vi fangede dig i den der specialdragt?
Jamen, det er stadigvæk det samme, du. Det er stadigvæk det samme. Hvis det er, at du kommer du til det der Comic-Con? Nej. Nå, okay. Der er vi en gruppe, der har det der på. Så du siger til mig lige nu, eller fortæller os nu, du bruger det til Comic-Con? Ja, ja. Kan du hvad skal det kigge forestille? Det der? Jamen, det er jo, som jeg sagde i går, det er mos. Det er fra Mothman, altså mosmanden. Max, hvorfor står du og lyver over for os? Det gør jeg sgu da ikke, mand. I går sagde du, fordi du havde en mukfetish, og nu er det til kommet. Det er du sgu da også. Du står og lyver over for os lige nu. Det, nej, det gør jeg sgu da ikke, mand. Max. Det er sgu da det samme. Jeg har fanget dig. Prøv at hør, jeg siger, jeg har en fetish over for dig, og så siger jeg, at det er Comic-Con. Det er sgu da, det er min fritid består af. Lige pludselig så er det Comic-Con. Jeg hopper ikke på den. Det er det samme, mand. Jamen kender jeg godt. Det er sgu da det samme. Max, nej. Jeg tror, han skulle lige med fingrene i bæredåsen, som man siger. Hvad har han lavet? Prøv lige at høre, det, hvis... Jeg hopper ikke på den lige meget, hvor meget du prøver at forklare. Jeg hopper ikke på den. Du har to forskellige forklaringer. Det kan vi skal sige med det samme. Jeg hopper ikke på den. Jamen, fordi jeg brugte det til Comic-Con, så kan det stadigvæk godt have det som fetish. Ja, men det var bare ikke lige det, du nævnte noget af i går. Overhovedet. Nej, det var fordi, jeg brugte det som fetish i går. Ja, og det er det Comic-Con. Jamen, det er med det. Nej, altså normalt tager jeg det på til Comic-Con. Jo, lige præcis. Og til fetishes. Fordi det er den, jeg snakker om, den der gruppe, jeg er sammen med til Comic-Con, hvor vi har det der på. Du må stå og spille den violin over for mine af mine andre kollegaer, jeg hopper ikke på den. Jeg spiller kraftedeme ikke violin, du. Jeg hopper ikke på den, det kan jeg sige med det samme. Ej, det er også, jeg vil sige, det er lige sygt nok til mig, det der. Det er sgu da rigtigt. Det er mere, end han står og snakker om, at det er til Comic-Con nu, og i går var det en mos. Det er jo det, jeg siger. Det, selvom det er lige pludselig blandet sammen. Selvom det er Comic-Con, så kan man godt have det som fetish. Det er jo derfor, okay. Jeg fucking bruger det Max. Comic-Con. Fetish. Hvem tror på ham, rækker? Den, der rækker hånden op, tror på ham. Jamen altså, jeg vil sige, vi kan ikke bevise handel, så jeg må tro på hans fetish. Men den der det tror jeg også ham for i dag, jo. Altså, hvorfor tror jeg... Har du set alle de lækre kællinger, der er til Comic-Con? Lige så snart man river det der mos af der, så er det bare... Du ved... Det der gør, jeg ikke tror på dig, det er, at du har to forskellige forklaringer. Nej, for det, i dag, for okay, jeg går til i dag. Ja, men prøv lige at høre. Det er jo det, jeg siger, at grunden til, at jeg har det som fetish, det er jo grunden til, at jeg går til Comic-Con, du ved. Ja. Nej. Jeg tror ikke på dig. Nå, ja, men Max, det er fint, tak. I hvert fald, jeg ved ikke, hvor meget tog du ham med. Vi kan lige gøre det på at se, hvor meget han bliver taget med. Ja, og han har i hvert fald 5.800 på sig, der stammer på salg, det har han indrømmet. Ja, så er der jo det vold der. Det er ikke så godt. Jeg smasker en ned, sådan. Ej, ikke glumbart, nej. Det er fordi, han fucking tog en pose med. Altså, jeg vil skyde omkring 44 poser med cirka 2 gram i, men jeg tænker, vi skal hoppe her til testet det på lovprøve. Ja. Hvem er jeg står for? DNA-prøve, fingeraftryk, alle de her ting er han. Er du det? Ja, sagtens. Jamen, det er ånden. Max, skal du gå stille og roligt uden at lave nogle problemer? Ja, jeg gør sgu ikke noget, du. Skal jeg lige have dig til at komme herop? Men venter du så sådan en mosdragt på der, så bliver jeg helt vild. Ej, det kan du godt regne, men det gør jeg ikke. Så jeg har fingeraftryk på mig, hvis det er. Har vi det? Ja, ja. Jeg tager en DNA-test på dig. Ej, det kan vi jo ikke engang tjekke. Vi kan ikke kigge på hans profil nu. Nej. Det er i orden, vi tager for en sikkerheds skyld, så får vi lige den registreret igen. Så er jeg sikker på, at der ikke bliver noget nød om på fingrene. Men for helvede, jeg regnede med, at jeg lige skulle ud og rulle et par poser der, og så bare hjem og se noget fodbold. Det skal jeg så ikke. Ej, det er... Det er svært, så du kan selvfølgelig være heldig, at de ser det ind på fængslet, jo. Ja, måske. Hvad var der her, skal jeg gøre her? Jamen, hvis du bare lige stiller det, så skal jeg nok klare resten. Skal du se, der er en fingeraftryksscanner her, ikke også? Ja. Gør hernede. Hvis du så lige vil lægge fingeren på. Hvor er den der? Tak skal du have. Var det godt nok? Gjorde det? Yes, det er jeg sgu klar. Og Max, det der kommer til at ske nu, ikke også? Det er, at nu kommer du ind i cellen igen. Og så skal vi lige have påregnet straf til dig. Så du kommer nok til at vente lidt. Så jeg vil lige høre dig, om du mangler noget mad at drikke. Er der nogen, der giver mig trætigheder egentlig? Det gør jeg sgu egentlig ikke. Nej.
Det tror jeg sådan set, du har givet ham. Nej, det er sgu ikke. Nå, men det er der er foretaget. Ja, det er lige meget. Han er kriminel, han har ingen rettigheder. Okay. Okay. Hvad snakker du om her, Max? Vil du have en advokat, eller hvad? Nej, det er der sgu ingen grund til. Nej, okay, perfekt. Vil du erkende den, tænker jeg? Ja, ja. Han, det vil jeg sgu gøre. Han har indrømt det over for os i bilen, så... Bestridelse af weed salg, og hvad hedder det... Ja, så slog jeg ham der kineseren ned, den fucking idiot, mand. Hvorfor slog du ham ned? Fordi han tog en pose. Pose hvad? Ja, det der er weed, mand. Så du har faktisk været i bestridelse mere, end vi har... Nej, fordi jeg er nødt til at tage den tilbage der. Okay, så du bare slår ham ned og stjålet fra ham igen. Nej, han er stjålet, fra mig, du. Han er stjålet fra mig. Det er jo selvtægt, at du slår ham ned og tager tilbage, jo. Ja, det er det. Altså, han tog noget fra mig, og så tog jeg det tilbage. Det må du sgu da gerne. Det er et øje for et øje, mand. Det er selvtægt. Så skulle du bare ringe til os og sagde, når stjålet noget fra dig. Ja, men det fik jeg også at vide derude. Ja. Så, Max, du havde ikke brug for noget at spise eller drikke, vel? Nej, ellers tak. Kom til skade og brug for noget lægehjælp eller noget? Nej, den eneste, der kom til skade, det var ham fucking kineseren. Det er i orden. Det var bare det, jeg skulle høre. Så tag plads på bænkene. Skal I holde vagt, eller hvad? Ja, det skal vi. Det er jo ikke ligefrem, fordi jeg har en ske eller sådan noget, kan grave mig ud. Altså, er det noget, du gerne vil prøve på dig? Nej, jeg har ikke nogen ske. Nej, men altså, hvis jeg nu gav dig en ske... Ej, det er spillet tid. Det er det nemlig. Hvad hedder hende der, den lækre? Hvad var? Hvad hedder hende der, den lækre? Det er 426. Det var da underligt navn. Det er heller ikke navn, det er et bashnummer. Du kan bare spørge hende. Det kan du prøve på. Jamen er det ikke sådan noget, at de bliver sure over, ligesom man spørger sådan, hvad de vejer? Det ved jeg ikke, du må køre prøve at spørge hende. Jeg tænker, at du har snakket med kvinder før, tænker jeg. Nå ja, ja, det har jeg sgu. Men sgu aldrig en, der har sådan en dragt på. Hvorfor spørger du så også om råd? Det gør det heller ikke. Jeg spurgte bare, om I vidste det. Så er jeg fri for at spørge. Som udgangspunkt, så står du i hvert fald til 20 dages fængsel, og hvad hedder det? 7.000 i bøde, plus de 5.800, du har, hvad hedder det, i kontanter fra salg af, så det er samme bøde på 12.800. Og så snakker vi om noget god opførsel eller sådan noget? Ja, det er sgu med god opførsel. Så. Det er jo sådan, det er. Altså, jeg har ikke så meget forstand på sådan noget der med penge og gram og kilo og hvad fanden det ellers sidder. Så jeg har bare fået at vide, at hey, du kan lige købe noget af det her, så kan du sælge det videre. Ja, det er også uheldigt. Men jeg tænker, at de to flinke her, der står til venstre for mig, at de tager den over og får dig kørt i fængsel og sådan ting. Ja. Får at vide, hvad han får straf? Hvad? Han får at vide, hvad han får straf? 20, ja. Han får bøde? Sure. Jeg var da fået beløbet, men jeg har ikke givet ham bøden. Hvordan vi sendte afsted til ham? Yes, jeg tror bare, den bliver trukket automatisk. Nå, okay. Det er godt. Det kunne godt være, der stod noget andet information. Måske dit nummer eller sådan noget. Nej, gudskelov ikke. Hun kommer ikke i muskredsene. Ja, det gør jeg i hvert fald ikke. Det er en ting, ikke det? Igen. Jeg synes sgu da, jeg har set dig på Comic Con. Det er så pænt meget negativt. No. Skal vi have dig i håndjern, eller kan du godt finde ud at gå stille rundt? Nej, jeg er helt vild. Du må hellere tage mig i håndjern. Nej, jeg kan sgu godt finde ud af det. Og det kunne selvfølgelig også være min kære kollega, han skulle tage over herfra, tror jeg. Så næste gang, jeg vil nok anbefale dig at holde et øje med, hvem der holder omkring, når der sådan, du slår folk ned. Ja, det er nok en god idé. Det er nok en rigtig god idé. Nå, Max, jeg skal nok lægge det godt ord ind for, at I kan få lov til at se fodbold inde i fængsel, hvis det skulle være. Og det er jeg set med glæde for. Det er så også kun fordi, du har været flink nok til at indrømme det, så vi ikke skulle ud i en større... Ej, nej, det tog bare længere tid, mand. Det er selvfølgelig rigtigt nok. Tony, han er ikke i fængsel, vel? Pas. Det ville jeg heller ikke kunne oplyse dig om, hvis det var. Ej, ja. Selvfølgelig. Så gik den sgu ikke længere, du. Jeg gik bare rundt og for at sælge. Det er faktisk lidt sjovt, fordi jeg har næsten lige været i banken og sætte penge ind. Og så begyndte jeg at sælge igen. Wonder if all my bad decisions get accounted in the algorithms. No statistician could dissuade me from my bigger vision. I know my occupation's quite an unlikely place in this world to occupy and talk about upon a daily basis. Our information's predetermined by some biased business. We island sermon to Silicon that push out lovely neighbors. I'm done with paper chasing.